Nu skal jeg vise jer en, ikke en snydekode, vil jeg sige, men altså, det er lidt snyd. Det er en måde, man kan komme hurtigere i level på. Jeg kunne level sig, altså det er inde på matematikfeltet. Det er ikke alle, der kender det, men det er noget, man har på skolerne, hvor at, ikke alle skoler, men nogle gange, på nogle skoler, så kan man så få, lektier for, hvad man skal lave og sådan noget. Og så kan man komme i level. Men en, hvis til jer, der kender det, så har jeg en måde, man kan hurtigere komme i level på. Og det er simpelthen at gå ind i den her lektion. Gå ned, finde 7. klasse, selvom I går i 8. eller 4. Det er ligegyldigt, hvilken klasse I går i. Så skal I bare gå under 7. klasse. Så tager jeg her søgeord, hvor der står søgeord. Så skriver I gange med 0. I den her. Så skal man så lige svare rigtigt på dem her. 0. 0. Det er bare 0, 0. Test dig selv. Start. Så fordi det er gange med 0. Så når man ganger med 0, så bliver det jo altid 0. Så alt svarene er bare 0. Færdig. Aflever. De var alle sammen rigtige. Tag tilsvarende test. Sådan kan man så bare... tror jeg glemte en. Men så kan man så bare blive ved. Med at sidde og lave dem her. Og så kommer man hurtigt i level. Fordi du kan bare tage tilsvarende test hele tiden, og så bare sidde. Men ja, det var så den her snydekode. Eller, det er jo ikke en snydekode, men... det er en måde, man hurtigere kan komme i level på. Jeg håber, at nåede videoen. Og så må jeg meget gerne give et like, hvis I vil se flere videoer. Men så ja, det var bare alt. Vi ses.